og valgholdet til den 10. december. Undskyld, velkommen til den 11. december, hvis I skal over på skolen. Så er jeg lige kommet hjem, efter at have været i skole til klokken 4, fordi vi har haft FIFA-turnering. Så det er egentlig været fedt nok. Så nu er jeg til at spille noget PS4, GTA online, så jeg tror egentlig ikke rigtigt. Altså, jeg slutter den ikke nu, fordi jeg får ikke filmet så meget, og jeg skal selvfølgelig filme en masse ting senere også. Fordi jeg tænker, at jeg skal spille lidt lang tid ude på natten. Men der kommer op video op lørdag og søndag. Fordi der laver vi ikke noget sjovt. Så ja, det er jo egentlig fedt nok. Jeg er lige kommet hjem for at spille FIFA. Fordi at det var noget, vi skulle. Det skulle ikke, men ja. Så vi ses sgu da bare senere, ikke? Det var alt for i dag. Tak fordi det var, I gad at se med. Måske. Håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide den, så giv en sådan like, og så ses vi på mandag.